Der er kommet en øh, ny bog om øh, Franziska Clausen, den her spændende kunstner fra Åben som levede fra 1899 til 1986. Bogen hedder slet og ret øh, Franziska Clausen, og er udgivet i forbindelse med en øh, særudstilling, der vises på Kunstmuseet Aros i Aarhus frem til den øh, 26. februar 2023. Forfatteren til bogen hedder Inge Lise Mogensen Bæk, og hun giver et anderledes og mere nuanceret billede af Franziska Clausen, end det vi er vant til. Franziska Clausen hun drog sydpå til Tyskland og til Frankrig og vendte i 1930'erne tilbage til områ, og der har det ofte heddet sig, at hun øh, greb tilbage til portrætkunsten, fordi hun ikke rigtig kunne øh, ernære sig ved den øh, surrealistiske kunst og avantgarde kunst og det design, som hun øh, især udmærkede sig ved. Men øh, den, øh, det synspunkt det er Inge-Lise Monsen-Bæk ikke helt enig i. Hun mener faktisk, at Franziska, Franziska Clausen, hun øh, meget bevidst dyrkede portrætkunsten også fordi, at hun kunne lide den, og ikke kun for at øh, ernære sig ved den. Til nogle af Franziska Clausens mest kendte portrætter, jamen, der hører øh, naturligvis hendes to portrætter af dronning Ingrid og dronning Margrethe. Så lavede hun også en øh, stribe interessante selvportrætter, og øh, portrætter af store ikoner som Doris Day, øh, Marilyn Monroe og øh, Fred Astaire. Og det var som sagt noget som hun bevidst dyrkede. Det er også noget der kommer frem i bogen. En anden ting som vi ofte også har fået fortalt, det var, at hun var en lidt overset kunstner, fordi hun var kvinde. Og det har jo passet sådan ret godt ind i den her offerfortælling om, at kvindelige kunstnere ofte blev overset, hvad de virkelig også blev. Men i Franziska Clausens tilfælde skyldes det i lige så høj grad, at hun var en moderne kunstner, fordi der var rigtig mange moderne kunstnere, der i 30'ernes krise måske lidt blev negligeret. Og det var også en grund til, at Franziska Clausen i høj grad blev overset. Den her bog, den anbefaler jeg naturligvis til de mange, der sætter pris på den her helt specielle øh, kunstner, som Franziska Clausen, hun var sønderjyske kunstner øh, også, men også til læsere som ganske enkelt har en bred interesse i det 20. århundredes moderne kunst.